Velkommen til. I dag der skal vi montere en Sargo Domo billader. Vi prøver at åbne vores lille kasse her og se hvad vi har i den. Vi har en installationsvejledning, en kasse hvor der sidder et par skruer og en en opboringsvejledning. Vi er her i gang med en lader med hvor der er sidestik i, hvor vi kan montere vores kabler til bilen. Så vi prøver at åbne den her. Vi har en lille frontlåg, som vi lige tager af. Lægger pænt til side. Og så har vi selve styringen, hvor der sidder lidt print på. En lille stik, vi lige piller af. Den passer vi lige på, så vi ikke får ødelagt noget af printet, der sidder herinde. Så er vi jo egentlig klar til at begynde at montere den. Og vi har her vores brugerskabelon, hvor der er medfølger skruer til at montere fronten. Og så er der skruerplugs og en lille pakning med til, når vi monterer kassen. Som vi ser på skabelonen, så har vi jo vores kabelindføring. Den kan komme nedefra. Der er også mulighed for, at den kommer ind bagfra og bliver trukket ud i det cirka omkring det felt her, hvor den kan gå direkte ind i kassen. Vi har i det her tilfælde valgt at trække vores kabel nedefra. Men holder simpelthen bare skabelonen på. Og den sidder allerede fint i vatter. Der har vi så 4 skruehuller, vi lige skal have markeret op her. Og som I kan se herinde, der kommer kabelindføringen, hvor den kan komme bagfra eller nedefra. Og for at få den tæt, så har vi de her små gummipakninger, vi lige sætter på vores skrue, inden vi monterer dem. Her der har vi lige snydt lidt med at montere de første par skruer. De skal selvfølgelig spændes med et moment på 1,5 til 2. Og vi har herinde vores aflastning, som vi så skal have også spændt med moment mellem 3 og 4 Newtonmeter. Så. Vi har her afisoleret vores kabel i 18 cm. Så vi er sikre på, at vores jord den kan nå helt op i toppen heroppe. Og vi skal have vores faser og vores 0 monteret hernede under, hvor der sidder et par ledninger i forvejen, så vi lige skal sørge for, at de sidder pænt op på plads. Vi tager her vores jordledning med en tylle på, og så går den pænt ind igennem hullet heroppe. Vi forsyner her vores 3 faser og 0 op i i måleren. Der skal vi lige være opmærksom på, at vi har forsyningen til printet, der sidder her nede under. Og at der også er god plads til den. Og at vi har en god forbindelse på den. De skal så spændes med 4-5 Newtonmeter. Når vi så har monteret vores fase og 0 herinde, så mærker vi lige efter, at vores forsyning op til printen, den sidder ordentligt fast, og vores kabler sidder ordentligt fast heroppe. Og så kan vi afslutte med at sætte vores lille dæksel på herinde igen.
Vi er så ved at være klar til at montere vores front. Der skal vi lige være opmærksom på, om SIM-kortet det sidder pænt på plads hernede. Og så har vi vores lille ledning heroppe, som der er tydeligt opmærket herovre. Så skal vi have den røde ledning til at sidde til højre. Og den skal så monteres med 6 skruer. Der er nogle gange, vi lige skal have trykket ledningen en lille smule ind. De skal monteres med 0,9 til 1,1 i moment. Når vi så har fået spændt alle vores 6 skruer, så tager vi fronten, trykker godt op i toppen, og så sidder der en lille tap nede på den, vi lige skal være opmærksom på, og sørge for at få den pænt med ind på plads. Og vi har nu fået sendt vores forsyning, og domoen lyser grøn, og så er den klar til brug.